Ja, så kom vi jo til, at når hånden den er i afslapning, så sker hele den proces ikke med, at aktionspotentialet bliver sendt, og at der sker de her, hvad hedder det, med hele den der tværbrugscyklus. Det eneste, der sker inde i musklen, når den er afslappet, det er, at inde i sarkoplasmisk reticulum, der bliver der stadig ført noget calcium rundt, men det calcium, det ryger ikke ind i muskelcellen, men det ryger bare ind i det der reticulum, så der sker ikke noget. Der sker ingen proces. Det sker først, når bicepsen den bliver i det her tilfælde kontraheret eller kontraheret, og det vil sige, at der skabes bevægelse, eller ekscentrisk, at det skabes bevægelse ud af. Ja. Så er det. Nå. Så skulle vi snakke om et giftstof, som medfører lammelse. Og vi har valgt den sorte kobra. Og den sorte kobras gift, det lammer hele nervesystemet og musklerne. Og det vil så sige, at der er ikke noget til at forklare kroppen, at hvad den skal gøre, og så vil man så dø med tiden. Og den har også nogle enzymer i dens giftstof, som nedbryder hjertevæv og muskelvæv, og derfor dør man. Og der er også en årsag til, at man dør ved slangebid af den sorte kobra, uden en middel til at få hjælpe til, at man ikke dør. Ej. Shit. Jeg har stoppet den.